Jeg står her med den. Jeg siger go til ham, og så smider Kai den op. Og så tror jeg altså bare, at jeg løber med det samme. Godt nok. Hvis vinden er helt stabil, så går jeg sådan her. Der er lige kommet en lille vindstød nu. Meget, meget spændende. Jeg er vant til at løbe ud sådan her og tage det på. Jeg er ikke sådan helt så skarp den anden vej. Bjørn, når jeg råber værsgo, så giver du bare slip, ikke? Værsgo! Experience the new fragrance, only the Brave High, from Diesel.